haven. Se, hvad vi høster og hvordan. Og 6. Min mor, hun købte en Mustang til mig nede i brugsen. Jeg bruger rigtig mange penge på min hobby. Jeg bruger 500-600 kroner om måneden på det. Jeg samler på klenodier. Det der, det er den cykel, Ritter han satte teamrekord på 1968. Har jeg hørt. Er du også bil og cykling? Vind en eksklusiv dag på VM-ruten. Se mere på cyklingtv2.dk. En dag på VM-ruten vises i samarbejde med Ekstrabladet, Odset, Logica og Primo. Zulu Sommerbio er nu kommet til Charlottenlund Strandpark. Hvad vil I selv sige til at bedrille med Ihan lige til mig? Onsdag viser vi klovn The Movie. Torsdag får du hårdslående superhelte i Kick-Ass. Who are you? I'm Kick-Ass. Og fredag kan du sige, synes godt om til The Social Network. Find hele programmet på Zulu.dk eller hent Sommerbio-appen til din smartphone. Vi glæder os til at se dig. Zulu Sommerbio præsenteres i samarbejde med vores sponsorer. Logica er en international IT-virksomhed. Vi har fokus på samspil mellem mennesker, din virksomhed og de nyeste teknologier. Resultatet er effektive løsninger skabt i samarbejde. Logica. Be brilliant together. Er du vild med film? I punkt 1 kan du lige nu få en vaskemaskine fra Siemens med en kapacitet på 7 kilo, kun 2.799. Det siger du bare for at lokke mig ned i punkt 1. Punkt 1. Kom hjem med det rigtige til den rigtige pris.